I den her video vil jeg vise, hvordan du let laver din egen butik. Det første du skal gøre, det er under indstillinger, og så gå under webshop indstillinger. Der sætter du alle standardopsætninger op for en butik. Når du har gjort det, så kan du let tilføje produkter til din butik. I mit tilfælde har jeg lavet en side, der hedder Min Butik. Den trykker jeg redigere på. Så for at tilføje produkter til den her side, så trykker jeg på en af de grønne knapper her, hvor jeg tilføjer indhold til siden. Og så kører jeg ned i bunden og vælger, at det er et webshop. Med det har jeg så nu mulighed for at oprette nye produkter. Jeg kan oprette et nyt produkt, som sagt, eller jeg kan oprette en kopi af et eksisterende produkt. Men da jeg ikke har nogen produkter endnu, så er det selvfølgelig et nyt produkt, jeg ønsker at oprette. Her har man så mulighed for at uploade produktbilleder, og man kan uploade flere produktbilleder, så de besøgende kan se flere billeder af det, du sælger. Så giver man det et navn, i det her tilfælde kalder jeg det bare nyt produkt. Angiver en pris, hvor mange har man på lager, hvor hurtigt man kan levere, og så kan man skrive beskrivelse af produktet, nogle yderligere informationer. Så kan man angive, om produktet er udsolgt, eller om det skal vises på hjemmesiden. Og så hernede, der kan man trykke gem, hvis man kun vil oprette det ene produkt, eller gem og oprette et nyt produkt, så går man videre og kan oprette næste produkt. I det her tilfælde vil jeg bare have det her ene produkt. Og nu kan man så se, nu er der et nyt produkt herude til 100 kroner, og der har du så mulighed for at redigere det. Og hvis man har flere produkter, så kan man flytte op og ned på den rækkefølge, de får i din butik. Så hvis vi går ud og ser siden, og går ind på Min Butik, så vil man nu kunne se, at nu er der et nyt produkt her. Og går man tilbage igen, jamen så kan man let trykke opret nyt produkt her, og så ellers vil vi fortsætte indtil man har oprettet alle de produkter. Hvis man så går herud og redigerer igen, så kan du se, jamen her, der har du 2 produkter oprettet, og så kan man ellers gå ind og redigere det igen, hvis man har brug for at lægge yderligere produkter til. Det var en kort introduktion til, hvordan man laver produkter på nemme hjemmesider. Hej!